Det første, de så, var underligt nok en fod. Ikke et hoved. Kvinden vågnede efter 2 dage på kanten af livet. Hun kiggede på sin nyfødte søn. Han skulle hedde Bekele. Det er mærkeligt at tænke på, at han har søskende et eller andet sted. Hvor meget ligner han sine etiopiske forældre og søskende? Hvem ser han, når han kigger sig selv i spejlet? Oscar går helt hen til masken, så berører han den prøvende med det absolut yderste af hudens celler. Som om han tester, om han vil brænde sig eller få stød. Den verden, der tager form foran Oscars blik, kan han slet ikke kende. Der bliver hvisket om en fantastisk maske. En maske med store, gådefulde, endda guddommelige egenskaber. Ved at komme her, har du bragt både dig selv og din familie i fare. Den første hyæne til at springe, angrebet er i gang. Det kan simpelthen ikke mene det her. Det kan jeg da ikke. Den gamle mand rejser sig. Kom, Bekele, siger han. Bekele? Det er da det, du hedder, ikke?